Hej. Det er Oliver. Jeg beklager, jeg sagde DK Crafter i den tidligere video. Men nu skal vi så se lidt på en mod. Jeg skal lige ind. Ja, som I kan se, så har jeg et lille kort oppe i hjørnet. Det er en mod, der hedder Ray. Det er en mod, der hedder Ray's Minimap. Og den bruger jeg lige nu. Jeg må undskylde, hvis det lægger. Nå. Men den gør, at jeg kan se for eksempel hvis jeg nu sætter den på lidt, så vil der jo lige med det samme små monstre. De kommer op som røde ikoner. Og se for eksempel villagers. De kommer op som grønne ikoner. Og se her. Nu tager jeg hvad? Så se hvad der sker, når jeg spawner en gris. Se, så kommer de som nogle hvide prikker. Godt. Og tja, så kan man trykke M. Så går man ind i eller så kan man ændre på det. Se, så kan man gøre om det her. Og så kan man se i biome, cave eller surface. Og death point, det er når man dør, så kan man altid finde tilbage til der hvor man døde. Og så nogle options ind i minimap. Texture rain minimap, sand minimap. Tja, det er de to der er. Og så kan det så være firkantet eller rundt. Og så kan man ændre hvor den er henne. Og så er der så hvor synlig den er. Og det er altså ikke helt forstået, hvad var. Og det synes jeg heller ikke rigtig gjorde noget. Nå. Nå, jeg kan ikke rigtig se nogen forskel. Men man kan sige vis koordinater. Vis menu. Ja, jeg har altid gerne vil have den lidt større. Nå. Mange af de her ting har jeg ikke rigtig forstået.
Altså, der er virkelig mange ting i denne her mod. Og jeg regner ikke med, at de har tid nok til at se det hele. Så altså i skræmme, at det godt kan tage lidt tid. Men så kan man sætte den på, se hvilke nogle monstre man kan se herinde under. Og så kan man så noget forskelligt med terrænet. For eksempel lyn. Eller nej, hvor lyst det er. Sådan. De her to ting har jeg ikke rigtig, de her tre ting har jeg ikke helt forstået, men så er der bare noget med farve. Altså dybde og type og sådan. Og så er der markør. Og så er der ikoner og afstand. Og så er der bare nogle. Så er der lige et par ting. Og så auto update check. Det er vist for at den bliver ved med at opdatere kortet. Altså sådan for man ikke selv skal til at gøre det. Og så kan man gå ind i waypoints. Og så kan man så sige ja, jeg vil have denne her lige her. OK. Back. Exit menu. Og se, så uanset hvor langt jeg kommer væk fra den, så vil jeg altid kunne finde lige det sted. Man kan se det igennem alt. Kom nu. Og så slukker jeg den lige. Og bare siger remove. Sådan. Og jeg tror faktisk, at det godt og vel var alt. Nå. Jeg er og jeg beklager, at jeg ikke har noget link nede i beskrivelsen. Men I kan bare søge på Race Minimap. Og så kan det være, at jeg finder den. Jeg skal lige ændre noget tilbage, ja. Jeg kan nemlig bedst lide den som rund. Nå. Men vi ses. Nå. Undskyld, det er bare, jeg er ikke særlig god til det her.